En aftale er en aktivitet, der varer et bestemt tidsinterval, for eksempel fra kl. 13 til 14.30. Du indsætter en aftale på følgende måde. Skift til den dag, hvor aftalen finder sted. Træk musen hen over det tidspunkt, aftalen varer, og klik på knappen Ny. I dialogboksen skrives aftalens emne og eventuelt sted. Angiv eventuelt tidsrum for påmindelse. Og klik på gem og luk.